kammerater, sikkert en fest, sikkert et fællesskab, sikkert mange danskere, som er engageret i vores samfund, vores foreninger og vores velfærdsstat. Det er svært ikke at være optimist på Danmarks vegne, når man ser så mange glade og engagerede mennesker. Men det nytter ikke, at vi kun tænker på Danmark. At vi kun tænker på os selv. Danmarks socialdemokrater ser ud på verden, og det er ikke noget kønssyn. De nordiske socialdemokratier har været nationale siden 1930'erne. Vi har svigtet arbejdernes internationale og har ikke kendt vores besøgelsestid. Vi har sovet i timen, og nu er det tid til at vågne op. På tre områder står Danmarks Socialdemokrater for den internationale solidaritet. Solidaritet med arbejderne, solidaritet med kvinderne og solidaritet med miljøet. Arbejdernes internationale er mere end hvide mænd i blå overalls. Det er solidaritet med kvinderne i Mellemøsten. Det er solidaritet med stilagsarbejderne i Kina. Og det er solidaritet med kommende generationer, som skal have rent drikkevand. Som socialdemokrater tror vi på ligestilling, ligeværdighed og lige rettigheder. I Danmark har vi som LO's tidligere formand, Thomas Nielsen, udtrykt det, sejret af helvede til. Vi er ikke perfekte i Danmark, men vi er kommet langt. Den eneste måde, vi kan bevare og udvikle Danmark, er ved at engagere os i resten af verden. Danmarks solidaritet definerer Danmarks fremtid. Vi har større muligheder end nogensinde. Arbejdernes internationale har aldrig haft bedre vilkår. Den globale bevidsthed og kommunikation har aldrig været større. Griber vi chancen nu, kan Arbejdernes internationale løfte hele verden. Ikke kun økonomisk, men også uddannelsesmæssigt og kulturelt. Vi kan give det enkelte menneske mulighederne for at skabe et meningsfuldt liv i en fungerende økonomi globalt. Dette var, er og vil altid være det socialdemokratiske hjerteblod. Konkret betyder det, at danske, nordiske og europæiske fagforeninger skal være til stede ude i verden, hvor arbejderne er skal arbejdernes internationale også være. Vores virksomheder flytter deres arbejdspladser ud. Vores solidaritet skal flytte med. Det samme skal vores erfaring, vores ressourcer og vores fantastiske samarbejde med erhvervslivet. Selv kapitalister kan være socialdemokrater i dag. Når de er det, kæmper vi samme kamp. For det enkelte menneskes frihed, lighed og muligheder. Konkret betyder vores solidaritet, at kvinder over hele verden skal have adgang til personlig frihed, uddannelse, arbejde, stemmer og opstillingsret, skilsmisse, sundhed, seksuel frihed og abort. Det gælder også amerikanske kvinder. Ser vi på Danmarks overgang fra et seksuelt forskrækket klassesamfund til et frit og demokratisk samfund, hvor det, som sker mellem landerne, hører privatlivet til, så skete den forandring ikke på et splitsekund. Det tog præcis 102 år, 102 år fra Mathilde og Frederik Bayer stiftede Dansk Kvindesamfund i 1871 til den fri abort i 1973. Hvis kvinder skal have ligestilling, må vi handle klogt og samtidig varsomt, men vi må aldrig miste målet af syne. Solidaritet er også det lange sejtræk. Konkret kan miljøet og planetens fremtid kun reddes gennem global solidaritet – Danske parcelhusejere har ikke mere ret til rent vand end børn i Afrika. Danskere har ikke mere ret til at flyve på charterferie end kinesere. Dansk politik har ikke ret til at ignorere 7 milliarder mennesker og alle fremtidige generationer. Arbejdernes internationale er åben for alle, som med fred, frihed og udvikling globalt. Kun gennem global udvikling kan vi bevare og udvikle velfærdsstaten i Danmark. Kun gennem et øget globalt samarbejde kan vi påvirke vores omgivelser og skabe en stabil verden. Gevinsten for os danskere er en mere sikker verden. En sikker verden, der giver os og vores børn og børnebørn tryghed og sikrer en øget velfærd for alle danskere. Et godt Danmark, et pragmatisk Danmark og et rigt Danmark er et globalt engageret Danmark. Tak skal I have.